Goddag, goddag. Velkommen til. Har I bestilt bord? Hvis I lige venter et øjeblik, så skal jeg finde plads til jer. Nu er menuen på restaurant Hansens Café i år. Bliver serveret af flere omgange. Man starter med to slags sild. Man får flere forskellige slags fiskeretter, både lune og kolde. Derefter får man kødretterne serveret. Man får ost flere gange. Man får, hvad det hedder, selvfølgelig danskernes foretrukne juledessert, som er risalamande. Alle vores retter i år bliver serveret på bordene og ikke fra en stor buffet, og får af flere omgange. Vores julebuffet er hjemmelavet, lavet med kærlighed og lavet fra bunden. Julen på Hansens Café er meget, meget vigtigt, da man i disse gamle lokaler helt tilbage fra 1773 også fortjener at få en meget, meget smuk juleoplevelse. Thank you.